Hvem er det, der triver på min bro? Skrev Troen. Det er bare den mindste bukkebrusse. Jeg skal op til sætteren og blive færdig, sagde bukken. Den var så fin i male. Nu kommer jeg og tager dig, sagde Troen. Nej, tag mig ikke. Jeg er så lille. Venter helt lidt, så kommer den mellemste bukkebrusse. Han er meget stor. Ja, så går der, sagde Troen. Lidt efter kom den mellemste bukkebrusse og skulle over broen. Træ, trap, træ, trap, sagde det i broen. Hvem er det, der træder på min bro? Skrev Troen. Det er den mellemste bukkebrusse. Jeg skal op til sætteren og blive færdig, sagde bukken. Det var ikke så fint i male. Nu kommer jeg og tager dig, skrev Troen igen. Nej, tag ikke mig. Vente heller lidt, så kommer den store bukkebrusse. Han er meget stor. Nå, ja, så går der, sagde Troen. Straks efter kom den store bukkebrusse. Træ, trop, træ, trop, sagde det i broen. Bukken var så tom, og broen knagede under i den. Hvem er det, der trapper på min bro? Sagde Troen. Det er den store bukkebrusse, sagde bukken. Den var næsten lige så grov i male som Troen. Nu kommer jeg og tager dig, skrev Troen. Kom blot. Jeg er ikke bange. Jeg skal støre. Jeg skal strange. Øjne stikke. Bene knuse. For jeg står bukkebrusse, sagde bukken. Og så røg den på Troen. Hvad skete? Faldt ned i vandet. Ja, den straks hendes øjne ud, knuste både mave og ben og strangede ham ud i vandfald. Og så gik den op til sætteren. Der blev alle bukkene så færdige, og de næsten ikke kunne gå hjem igen. Og Afate ikke går af dem, så er det den ind og snip og snak Og snurre. og så er det eventyr ud. 我来讨论一下。OK， så nu vil vi diskutere på kinesisk. Ja. 这三只羊，他们想干什么呀？他们想吃最小。最小的羊。最小的羊。这只。他需要上去，让那个出来就说：“你干嘛要踩来？”他说我要来抓你了。小山羊说什么呀？你等等，那个Mensch的bukkebrusse来了。等那只中等大小的羊来，不是我太小了，不够你咬塞牙缝的，一下子就没有的吃了。他说你等一等，等一会儿那只中等的羊过来，然后过一会儿呢，中等的羊就来了。他就说：“你干嘛要踩
错呢？这只怪物它又说：“我来抓你了。”那它都说什么了？哦，等那个最大的波哥波士来。等了只最大的山羊来，然后他说什么？ Nu kommer jeg og tager dig。kommer jeg og tager dig igen。他这只大的来了，然后大的说什么？ This means 他說我不什麼？ trip trap。Nu kommer jeg og tager dig。然後大山羊說什麼？ Kom blot。Jeg er ikke bange for dig。他說我不怕你。是的。然後呢？他說我要幹嘛？他把他怎麼樣了？推下去。怎麼推的？這樣。我就被你推下去了。那然後呢？他的眼睛怎麼樣？